at blive hyper. Der er heller ikke mere kamp. Du kan ikke tage mere. Der er ikke mere. Der var kun 4 pakker. Kun? Hun har kun til en familie. Det var 12. Det er der bare den familie 4 hver. Hey, væk med kameraet, Susa. Det er forbudt at bruge kamera. Prøv at sige næsefrut. Prøv at se. Hun er træt med lår, som jeg har andre. Hvad fanden, hvad siger du da? Hvad er det putte, eller hvad? Jeg ved det sgu ikke. Hvor kæft, en lille arm, det er min mand. Ja, du har fået mere sådan mig. Vi bor i huset. Du fanden brækker dig. Lille møg om. Hey, mange sammen med fingernæsen. Det er klart, det er min fysmand spiller her. Ved du hvad du bliver? Du bliver klassens klovn, ligesom din far var. Jeg var også klassens klovn. Går du langt sjovt? Ja. Det gjorde jeg også. Jeg blev også smidt, jeg skulle stå i her skam for at få det på at stå bag ved døren. Inden vinter, der ramte jeg en forvej med en Vejle. Jeg var lige flyttet op til lige, der var plejen, der var 16 år. Så kastede jeg super, og jeg tænkte, jeg går over, så blev jeg politisk stand med efter. Så jeg så fandt ud af, så var jeg ude af kontoret, fordi jeg kunne ikke være, der skulle hjem. Og så gik jeg over til buskontoret. Var det ikke smart? Jo. Det var Max Jansen. Kuno. Vil du købe en bussemand? Du må få den for 1 krone. Sander, lad ham være. Hvad fanden er det? Hvad har du givet ham? Nå. Det er cola, og så er det sukker. Det er husk, at vi er yngre. Vi bliver fuldstændig, vi kunne få energi. Vi går på ikke mere. Det er under. Det er en masse lidt, jeg vil ikke skidt. Få energi rundt. Nej, jeg gør jo ikke der. Skal de starte? Han bliver ved. Kuno, kan du starte? Kuno. Stå stille. Nej, du skal sige freeze. Freeze. Freeze! Freeze. Freeze! Freeze. Så du har det yngre. Stop.